Elinstallatør Niels Rasmussen har gjort sig til talsmand for, at Fjordager kommer under Munkebo, Langeskov og Kerteminde kommuner. Else Kolsby har haft en samtale med Niels Rasmussen. Vi står foran elinstallatør Niels Rasmussens forretning i Fjordager. Han har gjort sig til talsmand for, at Fjordager skal lægges sammen med Munkebo, Langeskov og Kerteminde kommuner og løsrives fra Odense. Niels Rasmussen, du har gjort det til talsmand for, at Fjordager kommer under Munkebo, Kerteminde og Langeskov kommune i stedet for Odense kommune. Hvor stort et område dækker I? Jamen, det har jeg ikke det nøjagtige tal på, men vel sagtens omkring 6.000 mennesker. Og så dækker vi området øst for Odense Å. Det er Sædende Åsum, Bullerup, Agedrup, Vesterkærby. Er det både erhvervsdrivende og private, der ønsker det? Ja, den kontakt, jeg har, er jo fortrinsvis til erhvervsmennesker her i området. Men dem, jeg har mødt, har måske i første omgang ikke tænkt så meget over det. Men vi skal jo ikke snakke ret længe, før en måske 7-8 ud af 10 har sympati for tanken. Regner du med, at det ville være bedre for Fjordager? Ja. Det tror jeg fuldt og fast på. Vi må jo sige, at de der tre nordøstfynske kommuner, de har jo egentlig en fantastisk chance for at få noget til at virke. De har jo ikke rigtig nogen lige i lasten. Det er ligesom at plante eller nyplante tre blomster i en sammenplantning. Man starter på en frisk, og der er ikke gamle bindinger, der skal tages hensyn til. Der er ikke gamle pensioner, der ikke er blevet betalt. Og så videre. Jeg tror virkelig, de har chance for at få en rigtig god start. Det bliver et rigtig godt sted at være. Kender I området rent geografisk? Ved I, hvor smukt der er derude? Ja, ja. Jeg kommer jo over det hele. Odense Kommune slipper jo for omkostninger ved sammenlægningen. Det kommer jo til at koste Munkebo og Langeskov og Kerteminde mange penge at blive sammenlagt. Det ved jeg ikke, om det gør. Altså, man kan jo sammenligne det, man rent faktisk betaler nu på de enkelte ydelser. Men den udvikling, der er inden for meget få år, betyder jo, at rigtig mange mennesker, der i dag er aktive eller ansatte i kommunen, af naturlige årsager vil forsvinde. Og inden for en 4-5 år, der vil man jo rent faktisk stå i en situation, hvor man kommer til at mangle personal. Og det gør jo, at man kan lave nogle nytænkninger, og man laver nogle nye konstruktioner. Og jeg tror absolut, det vil blive til fordel for Nordøstfyns Kommune. Er der fra borgmester Anker Bøjes side sagt definitivt nej? Ja, det må vi sige, der er. Det sidste brev, der kom, det var ikke specielt positivt i den retning. Der skal ske voldsomme ting, sandsynligvis, før vi kan få det taget op, og vi får ikke hjælp fra Odense Kommune. Det bliver indrigsministeren, hvis vi skal have hjælp. Vil I prøve at søge Indrigsministeriet igen? Ja, det ved jeg så ikke, om vi vil, fordi det bliver ikke mig. Det har jeg ikke ressourcer til. Og det kommer så an på, om der i området melder sig nogen, der vil gøre et stykke arbejde. Hvis ikke at der gør det, så må vi nok sige, så blev det ikke dengang. Desværre. Men du bliver ved med at håbe? Jamen, jeg tror på, at det er den bedste løsning. Det er helt klart overbevist om, at Fjordaområdet får ikke noget ud af at være i Odense. Der kommer ikke nogen millioner til os. Altså, de ligger inde omkring centrum. I de 30 år, vi har været en del af Odense Kommune, der har vi stort set ikke fået noget som helst, men vi har betalt. Vi er et af de områder i Odense Kommune, hvor skattebetalingen per indbygger er størst. Men vi har intet fået i den periode. Der er nok nogen, der kan huske, at Fjordagerhallen er blevet bygget efter kommunesammenlægningen. Pengene var altså afsat i den gamle Fjordager Kommune, så den fik vi heller ikke engang. Det eneste, vi har fået, det er et rensningsanlæg. Det vil sige, at du bliver ved med at håbe til det sidste? Jamen, jeg tror stadigvæk på, at det vil have været en fornuftig beslutning at have trådt ud af Odense Kommune. Og det tror jeg også, der er mange, der tror. Men lysten til at gøre et stykke arbejde for det har måske ikke været så stor. Vi må håbe det bedste for jer. Tak skal du have. Jo, tak.